jeg er fortsat dokumenteret nu. Simpelthen. Fantastisk. Mange tak. Det holder jeg meget af. Ja. Så vil du gå ud på vejen? Det er bilerne, der går derude, Carl Johan. Jeg prøver bare at komme væk fra dig. Så er spørgsmålet, om vi tør, om vi kan svømme over her, eller hvad? Nok lige langt nok. Men det kan være, at vi skal dele et parfumprøver ud på vej. Kører vi lige lidt rundt her. Ja, jeg tror, vi skal ned til venstre her, så kan vi krydse dernede, tror jeg. Eller det kan vi. Kan du godt se, hvor vi er henne nu? Ja. Kan du genkende Stockholm. Den? Stockholm. Land. Sverige. Der er en 7-Eleven over ved hjørnet. Det er helt sikkert lige ved siden af en McDonald's. Men kan du genkende den bygning derovre med spiret? Det er lige midten af billedet. Ja, Brandenburg.